skal også have fisk en gang imellem. Så vi laver lidt her en lille torskefilet, en hurtig. Vi laver den, hvor vi steger nogle chunks, kalder jeg det. Vi skærer sådan nogle stykker her. Blå citron. Vi lægger ind til salt, ikke for meget, bare en lille smule. Peber. Til det laver vi sådan en lille grøntsags sauté. Pastinak, sillerod, rødløg. Og på panden laver vi en lille creme med fløde og dild. Bruger lidt olivenolie. Kan godt lide også til grøntsagerne. Hakket rødløg sammen med en lille bitte smule smør. Vi giver dem lige 3-4 minutter, så at løget bliver lidt klar. Det vigtigste ved den her ret er, at man får skåret det hele ud, som nu. Vi har ingefær, vi har hakket rødløg, vi har lidt rester af blomkål, vi har nogle sukkersnaps skåret i halve, sillerod pastinak. Så det hele er klart. Altså det går meget stærkt. Jeg tager ingefær. Der tager jeg og bruger halvdelen her i grøntsagerne, og så vil jeg bruge halvdelen til saucen. Nu har løget og ingefærne lige fået, så de er klar. Så tilsætter vi de lidt større stykker af grønt. Dejlig varm pande. Lægger vores fiskestykker. Lægger fiskestykkerne, så der er mellem, så der er igen, så der er plads imellem, så det holder varmen. Her tilsætter vi en lille smule fedtstof mere herovre. De grøntsager, jeg har lagt i her først. Løg, ingefær, blomkål og sukkersnaps. Eller maxtur er der, om man vil. Dem giver vi 2-3 minutter. Vi giver dem lidt salt og peber. Smule skal, citron. Jeg passer nakken. Skal jo have ganske kort tid. Det vi ønsker er en saftig, dejlig fisk. En lille smule smør over. Og fisken har vel fået 3 minutter. Vores grøntsager, de er færdige hernede. De har taget en lille anelse farve, det er fint. Så tager vi det her fedtstof, der nu var, og hælder ud. Så tager en lille smule af det resterende rødløg ned i hvidvinsedike. Så får vi lige kogt i der, hvor fisken har stegt, stegt tronskal. En lille smule piskeflod. Dild. Peber. Muskatnød. Så tager vi her vores grøntsager, vi har sorteret. Tager en smule sauce. En dejlig torsk. Resterende rå. Lidt mere dild. På 10 minutter har en hverdagsret med masser af grønt. Dejlig fisk. Billigt, hurtigt og nemt.